Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi pakke flyttekasser, tror jeg nok det hedder. Ja. Så først så starter vi selvfølgelig med at tage noget herover. Vi tager den der, det er bare nogle bamser altså. Og så pakker vi dem stille og roligt ned. Og selvfølgelig skal vi også lige have noget herover. Jeg undskyld, jeg ikke sådan helt ved, hvad der foregår, men det er fordi, at det er en video, jeg lavede for lang tid siden, så nu skal jeg bare fortælle det. Så nu tager jeg først den her, og den er god, for den skal jeg have, og den er bamse. Og bagefter kan jeg også se, hvordan mit det andet værelse, jeg skal være på, kommer til at være. Så lad os lige tage kameraet, og så kan I lige se her, hvad jeg har pakket indtil videre. Så tager vi den her. Og så skal vi selvfølgelig også pakke mine ender. Så vi pakker lidt ender her, og lidt flere, og lidt flere ender, og så også lidt flere ender, selvfølgelig da. Jeg prøver at gøre det også så hurtigt jeg kan, fordi at, ellers kommer den her video til at være lidt tid. Vi pakker. Så ja, lad os bare spule tilbage, når vi er lige færdige. Sådan her kommer resultatet til at komme. Hej alle sammen, og velkommen til det her igen. I dag skal jeg så se, hvordan det kommer til at blive. Sådan her er det blevet. Altså, er det ikke bare blevet fint? Prøv at se alt det her. Wow. Ja, I know. Det er mit værelse, jeg har flyttet ind på, og her er min undulat.